Vi skal sidde og se en kamp, de har spillet her for nylig, hvor trænerne heroppe, hele det trænerudvalget heroppe, har sat det, vi kalder kompetenceprofiler op for hver position, sådan så det er relevant, det som spillerne sidder og analyserer. Og det er så vel at mærke kriterier, vel at mærke færdigheder, som ligger på deres udviklingsplan, som de så skal lære at sidde og analysere kamp efter kamp. Og på den måde bliver der jo samlet en masse statistik og en masse video, som kan bruges i refleksion og feedback og i hele træner-spiller-relationen. Deres træner kan ligesom sige til dem, prøv lige at kigge på de her vendinger for eksempel. Vinder du bolden nok, og så kan de sidde og registrere, hvor mange gange vinder ind i bolden. Og så kan de få den feedback fra træneren. Det skal du nok gøre noget mere. Eller kigge på, om det gør det nok. Det mener vi opkvalificerer den dialog, der er mellem træner og spiller, så de får noget umiddelbart feedback. Så hvis du fastholder bolden og bliver retvendt, så er det det, du klikker på. Hvis du bare ligger af første gang, så er det det, du klikker på. Jeg synes faktisk, det har været helt vildt spændende og sjovt. Det der med at kunne analysere sine egne kampe og kigge tilbage på det, hvordan det egentlig var at spille en fodboldkamp. Jeg synes, det er meget spændende og en meget god app, som man kan bruge til at se sine egne aktioner, hvad man har gjort godt og hvad man har gjort dårligt, så man kan bygge videre og udvikle sig. Så det handler jo om en tryghedsfølelse af, hvad gør jeg, når jeg skal ind og se kampen, hvordan finder jeg kampen, hvordan gennemfører min analyse, hvordan ser den ud, og i det hele taget, hvordan ser resultatet så ud bagefter. Ikke? Du kommer til at tænke mere over tingene, du lavede i kampen, ikke? Altså, når lavede jeg egentlig den aflevering, og altså, løb jeg så hurtigt, eller sådan noget, ikke? Altså, man tænker mere over tingene, når der er, ikke? Jeg synes også, de ting, vi har fået til at, altså, de værktøjer, vi har fået at arbejde med, de er gode. Altså, den her app, den ser god ud, og det er nogle gode ting, man kan arbejde med og sådan noget. Vi sad jo og så en kamp, jeg selv spillede, og der fandt man også ud af, når gjorde jeg det, og så det så godt ud, eller lavede jeg den fejl, den skal jeg måske være opmærksom på næste gang. Måske huske at orientere mig oftere og så videre. I det øjeblik, dommeren fløjter op, så trykker I på play-knappen inde på den skærm, I er på nu. Og når I så har gjort det, så hopper I over på offensiv-defensiv. Altså, det kan gøre den store forskel, ikke? Altså, at man begynder at kigge med på sine fejl, og hvad man kan forbedre og sådan noget. Altså, med førstegangsafleveringer eller første touch eller sådan noget, ikke? Altså, det betyder det helt store, helt klart. Vi tror på, at det hjælper spilleren i at udvikle sig selv og tage ansvar for egen læring. Sådan så han måske kan tænke over det i ugen op til næste kamp. Hvad kan jeg gøre bedre? Jamen, hvis du afleverer den ind til 8'eren, den er kort. Men hvis du afleverer helt et sideskift måske, så er det jo langt. I og med, at du giver spilleren et ejerskab og giver spilleren mulighed for at være med, så har du rent faktisk mulighed for som klub at fokusere på mange flere spillere end de her 2-3, som er de bedste, og alle de holdtaktiske ting, som træneren typisk har som fokus. Og det fokus, du får som spiller, er jo det fulde performancebillede af, hvordan jeg har gjort det til kamp. Og ikke kun de 3-4 klip, som træneren har haft tid til og overskud til at finde. Når vi er færdige med det her, så kommer vi til at bruge det fra U13 og op til og med Superligaen. Fordi vi tror på, at når vores drenge kommer op igennem systemet, så har de været vant til at bruge det her system, og så vil de også bruge det, når de er Superliga-spillere. Nu ved jeg jo, I lige den der alder, hvor I totalt godt kan lide at sidde og spille FIFA og så videre. Kunne du godt se dig selv gå hjem efter en kamp og så sidde og bruge den tid, du nu skal, for at kunne sidde og analysere en fodboldkamp i stedet for at spille United mod Barcelona i FIFA? Ja, helt klart. Altså, det her, det er jo også udvikling bare ude for banen, ikke? Altså, det er lige så vigtigt, det er det.